den illegale presse startede for mit vedkommende med, at vi var en kreds af gutter, som havde det til fælles, at vi var gamle spejdere eller FDF'ere. Og vi kom i gang med at mødes nede på i et kælderlokale nede i KFM's bygning i Aalborg, og opdagede hurtigt, at vi jo stort set alle sammen var knyttet på en eller anden måde til Dansk Samling. Vi startede for mit eget vedkommende med afskrift af illegale blade, som vi fik tilsendt fra København. Der var et, der hed Niels Jydes breve, og der var også i et helt andet blad, der hed Frihed og Fællesskab. Og de havde også det der til fælles, at det var Dansk Samling folk, der stod bag. Men jeg fik så samtidig, dermed at jeg kom i Handelsgymnasiet, en meget nær kontakt til Arne Nielsen, eller Arne Espegård, som han senere kom til at hedde, som var min lærer, og som også blev den ene af mine to bosser i modstandsbevægelsen. Så der var næsten ikke andet at gøre end start for sig selv. Og med hjælp af nogle kammerater, så startede vi Budstikken, et blad, som efterhånden voksede og også udvidede sig til Budstikkens efterretningstjeneste, og den fik afdelinger i hele Jylland, fra Jørgen i nord, og over Randers og ned til Aarhus, og på et tidspunkt også med en enkelt aflægger til Horsens. Den holdt nu kun med en enkelt udgivelse. Jeg var selv redaktør af Budstikken, og skrev de fleste af artiklerne på en gammel vakkelvoren rejseskrivemaskine. Og det var ikke nok, at man skulle skrive artiklerne, men de skulle jo også laves færdige til udgivelser. Og der havde man duplikatorer hånddrevne, hvor man lavede stencils, også på skrivemaskinen, som så blev hæftet på den her duplikator, og så kunne man køre per håndkraft med svinget, og så kom der et blad ud, hver gang man havde kørt en omgang. Som Arne Nielsen eller Arne Espegård senere sagde, det der jeg erindrer mest fra besættelsestiden, det var det der utrolige arbejde, der var med at lave de illegale blade per håndkraft. Men efterhånden blev vi jo flere og flere, og vi fik et par unge damer til at skrive stencils, som så kunne sendes til de forskellige afdelinger, og så fremstillede man der lokalt bladene. Og vi havde også en gruppe, som efterhånden tog sig af det meste af det hårde arbejde med trykningen. I Hirtshals, hvor jeg jo kom fra, der havde vi en god forbindelse. Min gamle skolekammerat og spejderkammerat Knud Tophøj og hans far Martin Tophøj var modtagere af Budstikken og i et vist antal eksemplarer til fordeling i Hirtshals. Og vi fandt ud af, at der jo i de illegale blade aldrig var noget med fiskeriet, som var jo væsentligt i vores del af landet. Så vi lavede så en aflægger af Budstikken, som kom til at hedde Frit Vestjysk Fiskeritidende. Og det meste af stoffet, det var identisk med det fra Budstikken. Men vi havde altså også specielle indslag vedrørende fiskeriet. Forbindelsen til København fik vi gennem Information, som var en slags illegalt pressebyrå, og hvor vi en eller to gange om ugen fik tilsendt 2-3 duplikerede sider med landsdækkende nyheder. Det var en tidligere journalist ved Nationaltidende, som havde startet det, og som jo
kunne samle alle de oplysninger, som den tyske censur ikke ville tillade, og så sende dem videre, og vi kunne så bruge det i redaktionen af bladene. Vi havde også, at man siger, mere uofficielt en finger med i spillet, fordi fra København, der får vi på et tidspunkt, og nu er vi længere henne, nu er vi henne i september måned, der får vi en henvendelse, eller får jeg en henvendelse fra København, der går ud på, om vi hurtigst muligt vil kunne sende en mand til England. Man vidste, at det kunne let laves og organiseres, sådan at vedkommende kom over Sverige, men så blev man interneret der, der var en hel masse formaliteter, der skulle ordnes, og nu havde man fra Frihedsrådets side besluttet, at manden skulle direkte afsted, fordi han skulle deltage i åbningen af Forenede Nationer i Los Angeles i Amerika. Og Elvin Petersen, som var kommet til København, han kommer så rejsende op og siger, hvordan klarer vi det her? Og så gør vi det, at han og jeg lejer en tandemcykel. For der er spærretid på banen, så vi kan ikke tage med toget. Så vi cykler derop. Og jeg var i vældig fin form med hensyn til at cykle, men det var sagførende altså ikke. Så jeg vil ikke sige, at jeg kom til at træde det meste af det, men det var i hvert fald en pæn del af det. Så kommer vi til Hirtshals, og jeg havde en idé om, at Frode Løt, en skipper på en kutter, hvor min bror Poul var fisker på det tidspunkt, han ville godt kunne overtales til at tage til England. Der var jo allerede flere danske kuttere, der var havnet derovre. Og vi opsøger Frode, og han siger, ja, det ville han også under andre omstændigheder gerne have gjort. Men det var sådan, at hans kone, hun ventede, hver dag det skulle være, at skulle føde og så videre. Og så synes han ikke lige, han kunne tage afsted. Men siger han så, vi tager over og snakker med Harald. Og så tog vi over og talte med Harald Fibier. Og Harald, han er ret formelt. Han siger, ja, sådan så det. Men vi har ingen petroleum. Og siger Frode så, det klarer vi, for han havde et overskud, så det, de kunne få det, han havde. Og vi kunne altså også klare for Aalborg, så det var ikke noget problem. Så er der papirer. Vi skulle altså have nogle papirer, sådan vedkommende. Og det viser sig, at det er Robert Stærmose, der nu var folketingsmand for Dansk Samling efter det valg, der havde været i 43. Og det viser sig, at det var ham, der skulle afsted. Og der skulle så laves de nødvendige papirer. En søfartsbog og et sejlpas. Det var nemlig sådan, at tyskerne havde lagt et minefelt fra Hirtshals og tværs over til sydspidsen af Norge, hvor der var sejlrender igennem, som kun tyskerne kendte. Og hvis kuttere fra Skagen eller Hirtshals eller Frederikshavn skulle i Nordsøen og fiske, og det var der mange, der skulle, for der var masser af fisk i Nordsøen. Englænderne og tyskerne og hollænderne og så videre havde været forhindret i at fiske derude, så nu er der rigtig mange fisk i Nordsøen. Så man gjorde det heroppe fra, at man sejlede Skagen rundt ind gennem Limfjorden og ud til Tyborøn, og så sejlede man derfra. Og i det her tilfælde, der skulle det også foregå på den måde. Men papirer. Jo, en af de folk, vi havde i de to grupper i Hirtshals, som var blevet oprettet, det var Christian Jørgensen fra Mimosa. Mimosa var en blomsterbutik. Han var tidligere sømand, havde sejlet på de syv have og så videre, og han havde en fin søfartsbog. Og den lånte vi så. Søfartsbogen havde den fordel, at,
at der ikke var billede i, men der var en beskrivelse. Og der bestod i bogen der, som Jørgensen lånte ud, at han havde et ar efter et hareskår. Og det havde Stærmos jo ikke. Så Stærmos, han fik lynhurtig besked om, at han skulle anlægge sig et overskæg. Så var det skjult. Så kommer vi til sejlpasset. Og det skulle vi klare i Aalborg, og det gjorde vi. En af gutterne hed Eilif. Og han var en tusindkunstner på mange områder. Blandt andet så fandt vi ud af, at Jørgensens sejlpas med fotografiet i, det skulle lige omredigeres en lille smule. Så Eilif, han koger et æg, og det æg, det kører han hen over billedet af Christen Jørgensen med det stempel, der er over det hele, og som går ud over siden. Og så tager han det her æg tilbage igen, og der sidder stemplet lige så pænt på det hårdkogte æg. Så bliver billedet af Christen Jørgensen hævet ud, og billedet af Stærmose sat ind, og så kører man lige ægget hen over igen. Og så er det en helt anden Christen Jørgensen, der bruger sejlpasset. Men under alle omstændigheder, så er der forskellige ting. Vi aftaler, at når Stærmose kommer til England, og så skal han sende en hilsen til Jørgen Knudsen, det var mit dæknavn på det tidspunkt, en hilsen, så jeg kunne give besked til de to koner i Hirtshals, som havde mænd med, og det var altså Harald og flagskiberen Jens Vassager. De to andre gutter ombord, det var Frank Engbjerg, og det var Thomas Haubach. De var ugifte, så dem bekymrede vi os ikke så meget om. Men Tolstrup lovede så, at han ville sørge for, at der kunne tilgå et beløb til de to græsænker i Hirtshals, når de andre var kommet derover og så videre. Det var de jo lidt bekymrede om, hvordan de skulle klare sig. Og så sejler man fra Aalborg op gennem Limfjorden med Tyborgen som mål. Og senere efter krigen, så fortæller Frank Engbjerg mig, ja, vi lurer godt nok noget med den her kok, vi har fået ombord, for han var søsyg på vej op gennem Limfjorden. Det var en ting. Men de kommer altså til Tyborgen, og så der er de så blæst ind i 2-3 dage på grund af kuling og storm. Og der er Stærmose så lidt af en fremmed fugl i det selskab. Der kommer nogle andre fra Hirtshals, som bor i fiberkutteren der, og så opdager de, at han er gået til køs i pyjamas nede i lokalet. Og det var jo også rigtig, at han var lige frem var moden hos fiskere på den tid. Så Harald, han ringer til mig på arbejdet fra Tyborgen. Han havde fået nummeret og fortæller, at den er altså galt der. Der er noget er galt med kokken der, og så videre. Og det, jeg forstår så, at vi skal prøve at se at få arrangeret noget med Stærmose, og han kommer så ud til nogle folk, ikke så langt fra Tyborgen, indtil det bliver hårdvejr, han kommer ombord igen. Så sejler de fra Tyborgen med kurs mod England, og undervejs var det aftalt, at de skulle fiske, eller de kunne fiske, så de havde en last at komme ind til England med, og derved også få nogle penge, som de så besætningen så kunne have brug for derovre. Og de kommer ind, og der sker det, at Stærmose bliver øjeblikkeligt afhentet af folk og ført til London, og de andre bliver også ført til et opholdssted i London senere, lidt senere. Men det var så gået planmæssigt. Og nu kommer vi så til
Noget af det, der også er foregået i mellemtiden, det er likvideringerne. Jeg har nævnt, at Stikker Mikkelsen boede ude i Sønderbro nummer 19, og hvor vi havde lejlighed i nummer 17. Han bliver likvideret på et tidspunkt. Og der er flere, der er en Stikker og Gestapo-medarbejder over i Nørresundby, som hedder Henry Meister, som også er blevet dømt til at skulle fjernes. Og en af de gutter, ja, vores gutter, som var kommet fra Randers, og var gået under jorden og var kommet fra Randers, Max, som han hed, det var hans dæknavn, hans rigtige navn var Henning Røge, han meldte sig frivilligt til at være den, der foretog likvideringen. Hvem tog egentlig beslutningen til, hvem der skulle likvideres? Der sker det, at ledelsen, og der skal altid være mindst tre, som skal være enige om, at nu forekommer der så mange beviser eller indicier på, at vedkommende er stikker, inden det med enstemmighed bliver vedtaget, at vedkommende skal likvideres. Og det var der altså det her tilfælde. Max tager plads over i Nørresundby, og man kendte, på forhånd havde man selvfølgelig undersøgt det, man kendte den rute, som stikkeren normalt tog på cykel, og Max stiller sig op på et egnet sted, og i det stikkeren så kommer, så fyrer han mod ham, og Meister falder af cyklen, og Max løber hen imod ham for at konstatere, at han er aflivet. Men det var han altså ikke. Så han rejser sig op på albuen og får jeg at vide senere, og fyrer mod Max og dræber ham. Så Max omkommer. Og det der med likvideringer, det er jo altså en lidt af en uendelig foretagelse, fordi når modstandsbevægelsen likviderer stikkere, så foretager tyskerne ved hjælp af Schalburg-folkene, det var altså et korps af overløbere og landsforrædere, som arbejdede for tyskerne, så foretager de clearing-mord. Mordet på Kai Munk er et af de Schalburg-mord, eller tyskermord, der er der. En kendt læge, som var enten var en spejder eller FDF-leder, Dr. Retzel, bliver kaldt ud via en telefonsamtale til en syg patient, og det er selvfølgelig et fup-opkald, og i det han så træder ud af sin gadedør, så står der Schalburg-folk og venter på ham der og skyder ham. Vi er i krig, og det er altså noget, som også civilbefolkningen nu mærker mere og mere til. Så sker der det, at den 11. oktober er jeg på arbejde, og pludselig så holder der et af de to store salatfade, som tyskerne har taget fra det danske politi udenfor, og ind træder der et par Gestapo-folk og et par SS-soldater, og jeg møder dem ude i entréen, fordi min så snart jeg har opdaget, der var noget der, så ville jeg også prøve at slippe væk. Men de spørger efter Jørgen Knudsen, og så var jeg også klar over, at det var rigtig galt. Men og så siger jeg, at han er på havnen. Han kommer nok snart.
og det tager de ikke for gode varer, så de går ind i forkontoret, og hvor frøken Christiansen sidder, og jeg laver nogle grimasser og siger til, hvornår kommer Jørgen Knudsen hjem dernede fra? Og hun ser helt uforstående ud og kigger på, jamen det er jo dem selv, siger hun. Jeg var ansat under mit dæknavn oprindeligt og kørt med det hele vejen igennem i firmaet der. Og så falder hammeren jo altså. En af de her SS'ere langer ud, og jeg falder ned og bliver så ført ud i det her salatfad, hvor jeg så sidder ene mand, og det er jo sådan en lille rutebil med plads til mange og med gitter for vinduerne. Og så kører vi op til Gestapos hovedkvarter på boulevarden på det her hotel, som Gestapo har beslaglagt og har været i længe. Det starter selvfølgelig med og bekendtskab med Gestapo. Det starter jo selvfølgelig med, at det allerførste, der sker, det er, at vi bliver lukket ind i sådan et lille rum, som de har fået indrettet ned i kælderen, 1x1 meter. Det er, hvor folk skal vente på at komme i forhør. Og det var også forkert, men jeg havde altså en seddel med, jeg tror det var et, jeg ved ikke om det var en adresse, det kan jeg ikke rigtig huske, men jeg ved i hvert fald, at det var en seddel, som jeg skulle lære med i en fart. Og jeg tykker på den for om muligt at sluge den. Man kunne altså ikke mobilisere tilstrækkeligt med spyt. Men så opdager jeg, at der er en lille knast nede i en af de der brædder, som det, og det var umalede brædder i det her skabagtige. Og der får jeg presset det her papir ind og skubbet godt ind. Og det er opdaget, at jeg aldrig nogensinde senere. Men så kommer jeg så op til i forhørslokalet, og der sidder forhørslederen. Det var en kriminalsekretær, der hed Fritz Beck, og han var en hissig laban og en hård nyser. Men det aller værste, det var, at han havde en tolk, en såkaldt dansk gestapomand med, der hed Fritz Eckert. Han var boghandlersøn fra Sønderborg og tilhørte det tyske mindretal. Og han skal virke som tolk. Og jeg kunne altså ikke rigtig huske noget tysk, da jeg blev arresteret. Så, og regnede med, at når der var en tolk, så gav det sådan lige lidt mere tid til at tænke sig om og til at svare på spørgsmålet. Indtil det meget hurtigt går op for mig, at Fritz Eckert er værre end selve gestapomanden, og forvansker mine svar og prøver at gøre tingene værre. Og så finder jeg altså ud af, at jeg kan vist godt mobilisere lidt tysk endnu, og det lykkes også. Men hele vejen igennem er den her Eckert til stede, mens jeg har været arresteret. Og jeg kan huske, at han hele tiden prøvede på at forværre situationen for mig, samtidig med, at han var en sadistisk type. Jeg lover mig selv, at hvis jeg nogensinde slap levende igennem krigen her, så ville jeg slå ham ihjel. Og det er måske godt nok, at det ikke lykkedes for mig. For den 5. maj, efter at de var flygtet, Gestapo var flygtet fra Aalborg, og var kommet nordpå og til Jøring her, så tager han strikken i arresten. Men sådan var det. Men jeg er stadigvæk i fange hos Gestapo. Og så er vi altså tilbage igen i Kong Hansgades arrest, hvor jeg som sagt er kaldt faktor, og opnår den her hilsen fra Robert til Jørgen Knudsen, men også træffer en af cellerne
det værste offer, jeg har set for Gestapos behandling, det var politifuldmægtig Poul Larsen, som var kommet fra Frederikshavn og havde arbejdet for som politifuldmægtig i Aalborg og var blevet taget på tilbagevejen fra en våbennedkastning. Og ham var Gestapo frygtelig hård ved. Da jeg kommer første gang som kalfaktor til hans celle, der står han og kigger ind i væggen den modsatte vej. Og da han så endelig vender sig om, kunne jeg se, hvordan han så ud i ansigtet. Det er det værste, jeg har set efter en behandling af Gestapo. Han er der så længe, jeg er Karl Faktor, og på et tidspunkt siger han til mig, hvor den tyske vagt, som normalt fulgte med, men det tog de ikke så i tidlig efterhånden, som jeg var vant til det, og ved at Karl Faktor, så visker han til mig, kan du skaffe mig ud herfra via tyskerne for 50.000 kroner? Jeg siger, det er nok tvivlsomt. Men vil du prøve på det? Så sagde jeg, ja, og prøve at holde det hen. Jeg vidste, at det var fuldstændig håbløst, at ingen tysker i Gestapos tjeneste, og det var vagtmandskabet, selvom det var almindelige værnemagtssoldater, ville våge sig ind på noget i den retning der. Men så sker det jo også det, at jeg så bliver sendt til Frøslev, inden sagen bliver afklaret. Og efter jeg er sendt til Frøslev, så bliver Poul Larsen sendt til København, og på et tidspunkt derefter, så havner han ude i Ryvangen og bliver henrettet derude. Inden det er sket, der kommer der jo så allerede februar, begyndelsen af februar, en nat, det sædvanlige, eller ikke usædvanlige udkald, alle fangerne ud på gangen, og der står man så ud fra hver sit rum i gangen, i den lange barak, og så kommer der et par tyskere ind med lister, og begynder at læse op, og det kommer så efter alle er til stede, så begynder de Andersen, Peter, Bertelsen, Paul. Og Paul, ja, det var Bertelsen, Paul, ja. Og så kommer der Christensen, Knut, Svensen, Christian, og så videre, og så videre. Og så var vi klar over, hvad der skete. Så var der afgang. Fra besætningen dernede, fra køkkenet, der får vi, og det er jo altså igen det danske fængselsvæsen, der får vi et halvt rugbrød og et stort stykke ost med til rejsen. Og så sker afgangen fra Harreslev, i nogle kreaturvogner. Harreslev ligger lige syd for grænsen, og der er en lille station, og der holder et tog med kreaturvogne, 40 mand i hver vogn, og så kører vi ellers sydpå. For inden, der har vi skillinget sammen, og der var der så en eller anden hjemmetysker, der var kommet med et læs halm, og han solgte halmknipper for 10 kroner og stykket, hvilket var uhyrligt. Men han fik en hel del penge ud af det, og vi fik så meget halm, at vi kunne dække bunden sådan nødtørftig i vognen. Og så kører vi sydpå. Skulle vi køre langt? Vi kører langt, og vi kører længe. Fordi banenettet i Tyskland er jo også ødelagt af bombardementer. Englænderne kom om natten, og amerikanerne kom om dagen. Og man bombede stationer, og man bombede
trafikcentre og så videre. Så vi kører sydpå, og ind i den her vogn, der er der anbragt en spand, og det er til folks nødtørft, og den bliver så tømt ved lejlighed. Og der er længe mellem lejlighederne, så det er altså et griseri, det der. Men jeg kommer så til, og jo, vognen er altså så lille, og vi er så mange, at vi kan ikke ligge ned samtidig. Så det bliver organiseret sådan, at den ene halvdel, de kan ligge ned, og den anden halvdel sidder op, og så på et tidspunkt om natten, så skifter vi om. Vi kører nedad, og på kryds og tværs. Banelinjen er som sagt ødelagt, så ligesom vi er i øst, så er vi over i vest, og så er vi på vej igen mod sydøst og så videre. Og undervejs bliver vi et par gange beskudt af jagerfly formodentlig, eller i hvert fald lettere bomber, indtil vi kommer til et bestemt sted, en station, et trafikkryds, hvor vi holder, og så bliver der blæst luftalarm, og tyskerne, de tyske vagtposter, de forsvinder og skyndsomst over i bunkersen, og vi sidder lukket inde i de her kreaturvogne. Der er så i hvert fald en vogn med en luftværnskanon på toget, og de skyder jo, de bliver på toget, og de skyder lystig løs efter de her fly, som sender bomber ned og så videre. Og vi var ærligt talt temmelig rystede, fordi der var ingen mulighed for at undslippe. Hvis vi fik en bombe, så var det altså slut. Men ellers, de driver over, og vi kører videre. Det værste, det var tørsten. Jeg kan kun mindes, at vi i de 7 dage, som transporten tog, at vi kun én gang var ude på en station, hvor der var en vandhane, hvor man kunne drikke vand. Ellers så var der ikke noget mad. Det var det, vi havde med fra Frøslev. Det var slemt. Men der sker det, at vi så langt om længe kommer til en lille by, der hedder Dachau, der ligger uden for München, og vi kører ind på skinner, der går helt hen til indgangen, eller i nærheden af indgangen til lejren, koncentrationslejren, og vi bliver kaldt ud, og vi marcherer ind der, og det er om morgenen, vi kommer dertil, og så er der i øvrigt bad. Badet består i, at vi får besked på, at alt vores tøj skal vi trække af, og det bliver samlet i bunker, og vi finder så ud af, at det skal bruges til vinterhilfe i Tyskland, til udbombede familier eller soldater, der måske er kommet hjem og ikke har tøj. Og så får vi efter badet, så sker der det, at vi våde, som vi er, og der er jo ikke noget, der hedder håndklæder eller noget, og koldt var det, det er i februar måned. Og vi kommer så ind i et tilstødende rum, og der sidder der nogle fanger med nogle barbierknive. Og det hår, vi har på kroppen, både op og nede, det bliver barberet af. Og så bliver vi smurt med en væske, der hedder Lysol, som sviger noget så forbandet på nybarberede områder. Og det var altså simpelthen, det var for at forhindre lopper og lus. Navnlig lus var frygtet, fordi de var bærere af de her sygdomme. Og
vi fik lov til at beholde vores fodtøj dernede. Og det gjorde vi alle sammen. Og det er jeg helt sikker på, at det reddede nogle liv. Fordi hvis man ikke havde fodtøjet, så var man næsten prisgivet. Men vi kommer så ind i vores barak, barak 19. Og det er en karantænebarak. Og der er, det hænger sammen med, at der er plettyfus og dysenteri, eller som tyskerne kalder det, scheisserei, blandt fangerne. Og det betyder, at vi er i karantæne. Og i køerne, de enkelte rum, det er delt, hvor barokken er beregnet til at kunne rumme 1800 mand, delt i 4 afdelinger. Og den afdeling, danskerne kommer ind i, den kan altså rumme 450 mand. Men den var så beregnet til 400 mand. Og det var så med køjer i 3 etager, og hvor de var ikke særlig brede, men de var beregnet med til 2 og 2,5 fange i hver køje. Og så lå man altså skavfast, som det hedder, på vandet på målet deri. Og det betød jo altså, at man om natten skulle vende sig på kommando, fordi man lå så tæt sammen. Det havde den store fordel, at vi kunne holde hinanden varme. For der var nogle madrasser, som var tynde og beskidte, og så var der nogle laser af tæpper, som man kunne tage over sig. Men det, at vi var tvunget til at ligge sådan sammenklemte, det kunne gøre, at vi kunne holde varmen. Men, og der var dødsfald. Og det eneste, man kunne gøre, det var i og for sig, at dem, der var døende, dem kunne man give vand. Og det var i og for sig forbudt, fordi vandet var inficeret, sygdomsinficeret. Men det eneste, man kunne gøre for de døende, det var at give dem det vand, de havde behov for. Og når de så døde, så fik man et par kammerater til at hjælpe, og så blev de slæbt udenfor og lagt uden for barakken. Og næste morgen, så kommer altså guldgraverne. Det er et hold, der er udstyret med tænger. Og så åbner de munden på ligene og hiver guldtænderne ud. Og resten bliver så, der kommer så en vogn med god plads. Og så bliver ligene igen smidt op. Første række med hovedet den ene vej, anden række med hovedet den anden vej. Og så bliver de kørt over til... Så bliver det kørt over til hvor de skal brændes. Ja. Det var det. Men krematoriet var indrettet med ovne, som ikke kunne klare efterspørgselen. Så der var så stakker lige udenfor, stablet op, som ventede på tur til at komme ind i vognene. Og man havde jo, fik vi at vide, man havde lavet et kæmpe bål i udkanten af lejren, og brændt altså med træ, og brændt mange lige der. Men der går så nogle dage, og så dukker det rygte op. Jamen, der er tale om, at vi skal hjem. At vi skal hjem herfra. Og rygter, de florerede jo, og der var rygter om alt muligt. Og ingen tog det rigtig alvorligt. Men så pludselig en dag, så dukker der svenske busser op dernede. Og vi får svensk røde korspakke. Og der er gode sager deri. Der er marmelade, og der er smør, og der er svensk knækbrød og sådan. Det er længe siden, og de fleste af os har ikke tidligere talt så meget om det, der var endt i fortiden.
Og der kom jo en hverdag, som skulle passes, og der var sår. Vi var så unge dengang, de fleste af os. Og det ansvar, vi har lagt på os selv, var så stort og tungt. For det var jo landets fremtid. Det var Danmarks fremtid, det galt. Ikke bare vores egen. Nogen måtte gå til den yderste grænse, der hvor indsatsen var selve livet. Andre skæbne blev overskredet denne grænse. Og vi som overlevede, de mænd eller drenge, som man indimellem betroede mere end af sit eget liv, hvad blev der af dem? Jo, samtidig tabte vi hinanden af syne, og samtidig skiltes vi politisk og menneskeligt og blev fremmed for hinanden. Og samtidig så blev det vel bare som i sangen hos Børns og Ukær, den om det gamle venskab skulle rent forgå, nemlig at så kom den hav og skælv os her. Og det er jo alt sammen så længe, længe siden. De fleste af dem er borte nu. En efter en forsvandt de. Benny i maj 44. Kammeraterne fra den gang. Og hver gang blev der et ar i ens hjerte. Christian Nu, han blev henret i Ryvangen i København den 23. juni 1944, dagen før Sankt Hans. Niels Fiel og hans far og deres kammerater fra Vistensgruppen måtte ugen efter gå den samme vej. Per faldt sammen med en halsnæs andre unge på en sjællandsk mark, skudt under flugtforsøg. Edvard og hans kammerater blev myrdet i Sjælhusets kælder. Det var dem, der havde været i Aalborg. Henning blev dræbt under forsøg på at likvidere en stikker i Nørre Sundby. Det var samme dag, som jeg blev arresteret. Christian Svendsen overvandt aldrig følgerne af Gestapos behandling og døde nogle år efter hjemkomsten fra koncentrationslejrene. Bent, Kai, Jens, Erik, Hans. Der var ingen af dem, der oplevede at blive gamle. Og de andre, de mange, man bare tabte forbindelsen med. Der er måske enkelte, der lever endnu. Og måske mindes også den tid, som for nogle af os er den sværeste og mest krævende, vi har oplevet. Men som nok også kan rummes i Winston Churchills ord om de unge jagerpiloter i Royal Air Force, der mod helt fortvivlende odds udkæmpede luftslaget om England. Og han sagde, at uanset hvor mange år de siden skulle opleve, og uanset hvad der senere måtte hænde dem, så ville de om netop den tid altid kunne siges, at this was their finest hour, deres største stund. Det var nok også vores, ikke den bedste, ikke den skønneste eller den lykkeligste, men den største. Tak for i aften.